Værsgo at komme indenfor. Mit navn er Frøken Lind. Bodil Lærke. Nå, nu tager tøjet. Ja, det kan vi da udmærke godt selv over. Nej. Over til afgøren bad mig undskyld, at han ikke kunne være her, når damerne kom. Men der er netop blevet ringet fra hans kontor, at han er på vej herud. Værsgo, det er denne vej. Tak. Det her er altså spisestuen, og her har vi dagligstuen. Jeg har sørget for te til dem. I mellemtiden er overtageren kommet og kan tale med damerne, og så skal jeg vise dem gæsteværelset. Var det ikke af hvid slavehandel? Hvor sluder. På mig virker det som en dårlig roman. Jeg synes, det er uhyggeligt. Uhyggeligt? Har det mægtig hyggeligt? Nå, efter min mening er der nu lidt for mange puder og lamper. Ja, jeg for min part kan du godt lide at sidde lidt. Hun har boet her. Hvem? Vores andelsmor selvfølgelig. Ja, rimeligvis. Ellers var vi vel ikke blevet trummet sammen her for at høre om hende. Hvad med lidt te? Det er en ganske ejendommelig fornemmelse pludselig at befinde sig i stue sammen med to færdigsyede søstre. Hvem siger, de kun har to søstre? Vi måske kun afdelingen for Jylland. Jeg synes, det er afskyeligt. Vi burde slet ikke være kommet. Hvad skal vi her? Åh, det er meget rart at høre lidt om sin egen mor. Kunne vi, om der skulle være et billede af hende et eller andet sted? Gør mor, gør. Åh, ja. Jeg er ikke spor nysgerrig. Vi har haft det fredeligt og lykkeligt hjemme i præstegården. Hvorfor skal jeg høre om en mor, jeg slet ikke kender, og som ikke har ønsket at kende mig? Jeg er også meget mere spændt på, hvad han kan fortælle os om vores far. Eller fædre. Fædre? Ja, uden at kende nærmere til hende, vil jeg dømme hende til at have en til at være. Kom, skal se. Hvad er det? 7 velvoksne mandfolk på geled. Jeg tager ved på, at vores fædre er ophav af at finde i bundet. Nu kommer der en bil. Det er nok ham. Jo, han går ind i huset. Goddag, mine damer. Velkommen. Og også herfører Frans. Ja, jeg burde have været her for at tage imod dem, men jeg blev desværre opholdt i retten. Og det går ikke spor herovre, retsafhører. Vi har benyttet tiden til at lære hinanden lidt at kende. Må jeg så få lov at se på dem og prøve på, om jeg kan gætte, hvem? Der er hvem. Ja, de er sikkert Karen Gertsen. Ja. Det blide udtryk får man kun i en præstegård. Og de bor i Lærke, ikke sandt? Ja, det er også rigtigt. Goddag. Ja, så de er altså Johanna. Er det kunne gætte? Kald mig endelig ikke Johanna, så tror jeg, jeg skal sidde efter. Jeg bliver altid kaldt Joe.